Det her er et schema over gymnasieelevers tv-tid per uge, hvor mange timer de bruger på tv om ugen. Og det her det er så de forskellige intervaller, hvor at man kan se, at det første tal ikke er taget med, det er ekskluderet for selve intervallet, på grund af den her klamme. Og herover kan I så se hyppigheden, hvor den her observation eller det her interval forekommer. Hyppighed, det er antallet en observation, ligesom er blevet observeret, eller i det her tilfælde antallet et interval er blevet observeret. Og de her informationer skal bruges til at udregne frekvens og kalkuleret frekvens. Og for at udregne frekvens, der skal jeg bruge den formel, vi kan se hernede, hvor jeg skal bruge hyppigheden for det enkelte interval, hvis vi skal beregne frekvensen heroppe, skal jeg bruge den hyppighed, altså 30, dividere med hele observationssættets størrelse, som er 200. Nu er det bare så smart, og så skal jeg gøre det gange med hele 100, for ligesom at få det en procent. Men nu er det bare så smart, at nu har vi fået sådan et pænt brøndstal til 200, og så kan jeg fjerne det her herude ved at dividere 200 med 100, og så skal jeg så dividere med 2 hernede. På den måde kan jeg fjerne det, og det er meget vigtigt. Og så er det jo ret simpelt at udregne frekvensen. Så kan vi sige 30 divideret med 2 er 15, og så skal vi selvfølgelig lige huske procenttegnet. Og 60 divideret med 2 er 30. 80 divideret med 2 er 40. 10 divideret med 2 er 10. Og 10 divideret med 2 er 5. Nu skal jeg så beregne de kumulerede frekvenser. Og den måde man gør det på, det er at man tager det kumulerede frekvens fra det foregående observation og plusser det med frekvens fra den man regner på lige nu. Så ved den her der vil det bare være 15, fordi der har man ikke ligesom en kumuleret frekvens fra før. Men for den her hernede, så vil det være 30, altså den 30%, altså den nuværende frekvens, plusset med den foregående kumulerede frekvens, altså 15%. Det vil blive sådan 45%. Og så gør vi det samme hernede, det er så 40% plus den foregående kumulerede frekvens, altså 45, og det vil så være 85%. Og den frekvens her skal vi plus 10% på 85%. Så der kan vi så se, at jeg selvfølgelig har regnet rigtigt. Nu vil vi så gerne prøve at sætte de her frekvenser ind i et histogram, der vi gerne vil give et visuelt indblik i, hvor mange gange de forskellige intervaller forekommer. Det vi gør, vi vil først at tegne en x-akse, hvor vi plotter ind 0, som er det første, 5, 10, 20, og så 25, som er det sidste interval. Timer per uge. Derudover, hertil, der tegner vi så kasser ovenpå, hvor en kasse repræsenterer 10%. Det vil sige, at her ved den første, der har vi en kasse, og der er 10%. Halvanden kasse, da vi har 15% af observationerne, der falder mellem 0 og 5. Ved den anden, der har vi 30, da 30% af observationerne falder mellem 5 og 10. Mellem 10 og 15, der er 4 kasser, altså 40%. Og mellem 15 og 20 er der 1. Og sidst er der en halv kasse mellem 20 og 5. Det man kan se ved histogrammet, det er hvor stor en del der ser med, tv mellem, altså hvor meget folk, der ser tv mellem 0 og 5, 5 og 10 og 15 og 20 osv. forekommer. Så kan man se det mere arealmæssigt, at en boks jo symboliserer 10%, og derfor bliver det arealet. Jeg har nu tegnet et koordinatsystem på den anden side af tavlen og skrevet min tabel op igen. Og vi nu tegnet en sumkurve over, og bruger derfor den kumulerede frekvens. Og ud af x-aksen her har vi igen timer per uge med intervallerne her fra 0 til 25. Og op af y-aksen har vi procent. Så det er her den kumulerede frekvens kommer ind. Og hvis jeg så bare aflæser, vi kan se 25 er her, så ved 0 til 5, der er den kumulerede frekvens cirka 15, det vil sige cirka her omkring. Ved 5 til 10, der er den så op på 45, hvilket er her omkring. Ved 10 til 15 er den 80, hvilket er her omkring. Og igen 5
100 det er så heroppe. Og hvis jeg så forbinder punkterne her, får jeg min sumkurve. Sådan der. Den er ikke helt præcis, men får gjort sit job. Grunden til, at vi laver lige streger mellem punkterne her, og ikke forsøger at lave en eller anden blødere kurve, det er fordi, at vi ikke har nogen data om, hvordan fordelingen af, af hyppighed, eller af observationerne inden for det her interval er fordelt. Ikke? Så derfor antager vi, at det er totalt muligt fordelt, og derfor bliver det en helt ret linje. Vi kan nu indtage en stiplet linje her for 25%, 50% og 75% for at finde vores kvartilsæt. Det er jo netop sådan, at 50% af observationerne har per definition under den her linje, og 50% er over, fordi at det er jo en kumuleret frekvens tager højde for alle får en. Så hvis vi aflæser her, så finder vi, at den er cirka 11 stykker. Hvis vi står her. Simon. 11. Ja, og på samme måde kan vi aflæse, det her det er så den nedre kvartil, eller første kvartil. Den bliver cirka 6 måske. Vi skriver 6 og øvre kvartil er så her, cirka 14. Udover at aflæse kvartilsættet, kan man også bruge denne sumkurve til at aflæse, hvor mange procent af gymnasieeleverne, der ser tv under 8 timer. Det gør man ved at projektere en linje fra 8 timer op på sumkurven. Og derved kan vi aflæse, at ca. 42% af gymnasieeleverne ser fjernsyn i under 8 timer om ugen. Derudover så kan vi også, hvis vi tager en streg ved 17, vil vi også kunne se, at ca. 90% ser fjernsyn i under 17 timer. Derudover så kan vi også aflæse mellem de to punkter og sige, at mellem 42 og 90, altså 48% af befolkningen ser fjernsyn imellem 8 og 17 timer om ugen. Jeg vil nu tegne på baggrund af mit kvartilsæt her, vil jeg tegne et boksblok, så jeg gør lige linjen her lidt længere. Så hævet af, alle, intervallernes observationer er ligeligt fordelt, så bliver min minimum og maksimum værdi jo henholdsvis 0 og 25. Så ergo kan jeg indtegne minimumsværdien, den er her. Mit nedre kvartil er på 6. Det er, hvis vi lige først indtegner linjen her. Nedre kvartil er på 6. Medianen er på 11. Øvre kvartil er på 14. Og maksimum værdien er på 25. Antager vi. Ikke vigtigt noget om. Og så kan vi så tegne kvartilboksen her omkring nedre kvartil, median og øvre kvartil. Og så har jeg i bund og grund min boksen her. Nu vil jeg så beregne middelværdien af hele mit observationssæt her. Det gør jeg, når det er grupperet observationssæt, kan jeg jo ikke vide, hvordan observationerne er fordelt inden for mine grupper, eller mine intervaller her. Og derfor så antager jeg, at de er ligeligt fordelt, hvilket vil sige, at der er lige mange på hver. Altså, det er ligeligt fordelt, og derfor kan jeg tage middelværdien af intervallet. Så det her bliver til 2,5, og det her bliver til 7,5. Fordi 7,5 er middeltal af 25, og så videre. Det er 12,5, og hvad er det, 17,5, og sidst men 2,5.
Og nu tager jeg så de her tal og siger der 2,5 gange 30 plus 7,5 gange 60 plus 12,5 gange 80 og så videre hele vejen ned. Og ender så med at dele i den samlede mængde observationer, hvilket i det her tilfælde er 200 i alt. Ja, der er 200 i alt. Og det bliver til cirka 2.100. Og så deler jeg det, og jeg ender med at få på 10,5. Yes, og jeg kan nu indtegne det her middeltal i mit boksblot, og det gør jeg her. Jeg er lige en smule lavere end medianen, og fordi det er en smule lavere end medianen her, så kalder vi boksplottet venstreskæv. Venstreskæv er, når medianen er højere end middeltal. Du skal måske nævne lang hale. Ja, vi kan så også sige, at boksplottet har en meget lang hale. Egentlig burde de her maksværdi, den burde tegnes som en outlier, fordi at den er et godt stykke længere end halvanden gange partilængden. Men så det kunne være, at man skulle tegne dem som outliers. Men den har i hvert fald en lang hale på højre side.